Ja, det er okay. Godt, så er det din navn, du har forholdt. Ja, det er underkøbet også EU. Det er sådan, Danmark i hvert fald. Nej, men jeg hæftede mig ved den anden, du nævnte under det ptolemæiske Egypten, hvor du talte om ægteskabskontrakterne og skilsmissekontrakterne. Ja. At du betegner skilsmisseprocenten som høj. Ja. Hvis du skal sætte tal på, hvad forstår du så ved en høj skilsmisseprocent i den samfundsbevægelse? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg bliver faktisk svarskyldig, så skal jeg ned i nogle sådan. Det kan ikke bestående på, at de svarer på. Men er det 50% eller 4%? Ja, jeg tror nærmest, at det skal bestående højere, end det man kender fra den omliggende befolkning. Ja. På samme måde som de der kinesiske undersøgelser, jeg refererede til om Singapore-ægteskabet. Ja. Jeg kan ikke sige præcis, hvor mange af de der 17.000 ægteskaber, som undersøgelsen handler om, der bliver hvor mange af de par, der bliver skilt. Ikke? Men når man siger, at fertilitetsraten er lavere og skilsmisseprocenten er højere, så skal det forstås som en kontrolgruppe blandt andre kineser, der altså ikke er blevet gennem et sin pure ægteskab på den måde. Ja, jeg kan ikke tale med det. Det kan jeg tage. Nej, fint nok. Men ved du noget om, hvad kunne indikationerne eller begrundelserne for skilsmissevære? Fordi det slog mig, da du sagde det, at det var da overraskende for mig, at det var så forholdsvis enkelt til synligheden at opleve sit ægteskab. Det troede jeg egentlig ikke. Jo, men i hvert fald i Egypten er det ikke så komplet. Altså i Persien er det ikke. Der er det simpelthen, at man kan ikke opløse det, der sker i Persien. I Egypten, der er man så bare skilt. Det kunne man også i et eller andet tid. Det er ikke så kompliceret. Og det er derfor, man har. Det er derfor, man overhovedet har altså regler for, at kvinden kan klare sig selv. Ikke? Og der er vi måske nok nede i noget, der i højere grad minder om en egyptisk praksis, fordi man skal ikke fortælle med det oldegyptiske samfund. Men det oldegyptiske samfund er berømt i orientalistikken blandt andet for at give kvinderne en helt anden status, end man kender fra. Andre tilsvarende samfund. Kvinderne kan bestemme over sig selv, at de kan arve inden for de allerældste tider, og de kan eje, og de er simpelthen juridiske personer på samme måde, som mænd er. Så derfor er Egypten er forholdene meget anderledes, end de er i andre lande, og det er faktisk går. Og også i de ældste skilte, altså meget, meget ældre tider, skilsmissekontrakterne, der giver kvinderne de økonomiske midler for at kunne smide manden. Ikke? Ja, der er ud af røven, som også er der kan huske. Men hvis man går fra hinanden, så går man fra hinanden. Der er ikke nogen særlig form af ægteskab, men heller ikke for en ægteskab. Vi aner ikke, hvordan man er blevet gift. Der er intet materiale om det. Det er sådan en informelt, der fører bare sammen. Og grundlægger et hus, det er sådan den tekniske betegnelse for at blive gift. Du bruger begrebet den almindelige befolkning. Du taler om en tredjedel og en fjerdedel af den almindelige befolkning i Egypten, og jeg har læst din bog, der taler du om 33-50% af den almindelige befolkning i Persien, der dyrker de her ting, du har talt om. Inkluderer det også slaver? Er den almindelige befolkning, er det slaverne, eller er det uden slaverne? Og uanset hvad dit svar er, hvad procent af, har du en anelse om, hvad procent af befolkningen var slaver, som måske var uden for de her tal, du nævner her? Den almindelige befolkning. Har du nogen af? Kan du sige noget om det? Det er meget, meget svært at sætte tal på. Det er det hele taget, når man er i oldtids historie. Det er uhyre svært. Men når man til først, allerførst siger, at i princippet ville mit materiale inkludere slaver også. Ikke? Fordi det, jeg er interesseret i, det er alt, hvad der ikke, alle de mennesker, der ikke gælder særlige regler. Det var så, og det er typisk de øverste lag i samfundet, altså konger og kejser og mytologiske figurer, for det er sådan ypper, altså de høje præstelag og lignende ting. Det er en del, man taler om i Egypten. Og det min bog strejfer er en histopist, bare for at sige, at jeg er sådan bekendt med det. Men det spiller altså ikke nogen nævneværdig rolle. Med hensyn til slaver er der ikke ret meget af materiale om dem. Andet for eksempel det negative, jeg nævnte fra Hittiterlovgivningen, der siger, at de her regler gælder i virkeligheden kun for frie mennesker, det vil sige egentlig hetitter. Hvis der er slaver imellem, hvis man er slaver, så kan man gøre, hvad man vil. Man kan gå i seng med en kvinde og samtlige hendes døtre, hvis man vil. De er bare slaver. Hvad med 40? Så er vores spørgsmål, hvor mange slaver der er. Det tror jeg ikke, der er nogen, der kan komme med et rimeligt og brugeligt svar på. Men jeg vil komme med en definition så. Når man taler om slaver og slaveøkonomier, som man ofte har sagt, så forstår man normalt sådan, at en slaveøkonomi, det er en økonomi, hvor hovedparten af det produkt, som samfundet skaber, frembringes ved hjælp af slaver. Det er fint, der er sket i både eksempler på, at man har slaveøkonomier. For eksempel,
altså altid tak for romers og romer, ikke? Der var udbredt meget tale om slaveøkonomi, og slaverne spillede en kæmpe rolle på alle mulige forskellige videre. I Egypten er det ikke tilfældet. Man har slaver, men det er ikke... Og heller ikke Persien. Og heller ikke Persien, nej. Det er ikke noget stort antal, det spiller ikke nogen større rolle. Det er selvfølgelig aldrig slaver og krigsfanger ude i minerne og sådan noget omkring der. Det har ikke noget økonomisk. Var der nogen hindringer for, at slaverne kunne praktisere de samme dyder som den øvrige befolkning?